Hej alle sammen, og velkommen til min hudkender. I dag er det den 16. december, og vi skal åbne den 16. jo i min rivende kalender. Så find nummer 16. Nummer 16 er her ved toppen. Det burde være nemt. Og inde bagved er der et julehjerte. Og det kan I se. Julehjerte. Som jeg faktisk er ret tilfreds med. Det er i hvert fald en af de pænere tegninger, jeg har hjert. Så den ikke er skævt. Og så skal vi jo pærerne i dag, som I nok ved. Og der skal I finde 15 og 16. Nummer 15 er her. Og 16 var... Det var den derop. Så jeg starter med 15. Det er han allerede handåben. Okay. Åh, snemand. Ej, er det bunden? Ej. Ja, det der hoved var jævet i forgårs. Det her sammen med den her, til den her krop, så skal man se det samme. Og det er også nummer 14. Det var det vent så. Det giver så mening. Hvorfor jeg kun skulle jævet hoved? Skal du se det samme med storhjørnet? Nu vil jeg se, hvad der er bag ved 16. Nu var det nu 16, var det oppe i toppen. Så er der en lidt større snemand. Jeg tænkte også, det var meget lille, den snemand. Det er et julehjerte, ligesom det der var julehjerte, sikkert til at finde. Wow, det er også virkelig sødt, det er bare sådan. Ja, vi kan nok bedre se det her på det her billede. Og snemanden, den er jo herover over hinanden, det giver jo mening. Så må det der være nummer 14, og så passer de to sammen, hvor det er 14 og 15. Ja, jeg kan ikke huske, hvor 15 eller 14 sad, men jeg gætter på, at den var så nummer 14. Der siger jot. De her to, og så skal jeg lige huske at tage hovedet med. Og snemanden, indtil vi kan samle dem. Og det er endeligvis en firkant og en cirkel, så det er dejligt nemt. Så jeg skal komme i gang med det samme. Thank you.
Så blev de færdige, og ja, jeg ved godt, at den her ikke har fået sit hoved på. Men jeg prøvede, men jeg kunne ikke få dem til at sidde fast. Jeg tror, at jeg er kommet til at strybe dem for meget. Altså, den her er jo bare sprøgen. Fordi jeg jo troede, du var kun med den her. Den her kommer vi til at stå for meget. Og hvis man skal samle dem, så tror jeg ikke, man skal komme til at strybe dem for meget. Fordi så kan de ikke, ja, smænde sammen, eller hvad det hedder. Så jeg overvejer inden at jimme dem fast ved jimmestuen og sætte dem sammen med snore. Så det er bare sådan en kort snore, der er imellem dem. Så der er sådan lidt mellemrum. Det ved jeg ikke. Det er i hvert fald en prøve, fordi jeg skal ikke bare hænge sådan her hver for sig. Det ser lidt dumt ud at have en både af en snemand og så hovedet af en snemand. Fordi de kommer op på min trådnæsen til vinter. Så forhåbentlig kunne det være fedt, hvis du var samlet. Men jeg må lige finde ud af det, om jeg kan med jibestolen. Jeg skal nok lave det. Og inden så er det her søde julehjert. Det blev ret sødt. Jeg har et julehjert i forvejen op på trådnæsen. Det er lidt større, og det er også lavet på en hjerteform. Så jeg ved ikke, om jeg bruger den selv. Det gør jeg nok ikke. Det er nok en anden, der får den. Men det var det, jeg kunne lave i dag. Så jeg håber på, at I kunne give dagens afsnit. Hvis I kunne give den, må I mange gange smide den et like. Eller så håber jeg på, at I får fortsat en god weekend, som sagt. Og at I, hvis I vil finde med og kan give mig en video og lige min julekanal, må I meget gerne gå ned og abonnere til min kanal. Det er en rigtig god idé. Det gør sådan, at man kan finde videoer og se dem i første. Og du kan altid få et hvis du kan give mig et video af Ivan, og så er det gratis at abonnere, så hvorfor ikke gøre det? Så, ellers så håber jeg på, at I har det godt. I sødvejelsker og bag og snakker på hende, og I passer på hinanden. Og så håber jeg på, at I har haft en god dag, og I får fortsat en god dag. Og så tusind tak for jeres støtte og kærlighed. Jeg er virkelig taknemmelig for det, og jeg elsker at ane jeres kommentarer, og elsker at skrive. Når jeg tager eneste kommentar og svare dem. Og tusind tak. Ellers så ses vi i morgen til den 17. og tredje advent. Så fortsat god dag og fortsat god weekend. Hej hej, elsker jeg hold. Vi ses. Hej hej. God 16. december. Hej hej.